Hej så. Jeg hedder Emmet. Jeg må ærligt talt indrømme, jeg aner ikke, hvad der foregår. Overhovedet. Mine kollegaer og mesterbyggere blandt andet, men ikke begrænset til Superman, Wonder Woman, Havfruen, Grønne Ninja, 1980'erne rumfyr, Michelangelo, Michelangelo og 2002's NBA All-Stars. Og jeg har fundet ud af, at diktatoren planlægger at ødelægge vores verden. Men vi har stadig et håb. Den udvalgte har vist sig. Jeg tror, jeg fattede det, men for en sikkerheds skyld, så sig det lige igen. Jeg hørte ikke efter. Jeg er her. Batman! Hvor vildt! Kan du lave en af dem her i orange? Jeg arbejder kun med sort. Og nogle gange meget, meget mørkegrå. Hey, prøv lige at høre. Jeg er ked af at sige det, men jeg tror ikke, det er meningen, du skal være her. Nå, jamen så tror jeg er nødt til at melde dig.